Hej alle sammen. Velkommen til min kanal. I dag skal vi lave noget anderledes. Det er et griseben. Vi skal prøve at grille den, sådan at sværet her er knasende. Neglen er blevet skåret af, som I kan se her. Kæmpe negl, som lige sidder herinde. Det her, det skal ikke bruges til noget, så det skal bare i bålet. Jeg vil bare vise jer neglene, for måske er det noget, I synes, det er ulækkert. Det vi skal bruge som ingredienser er peber, salt, citrongræs, lidt løg, og så hvidløg, og så en masse chili. Vi skal udbenne det her først, se. Der er kæmpe ben herinde. Og så putter vi alt det her ingredienser, smag og duft og alt muligt ind i den. Jeg vil indrømme, at jeg ikke er nogen slagter, så jeg gør bare så godt, som jeg kan. Jeg starter med at skære den op her. Det vigtigste, når du gør det her, det er at have en rigtig skarp kniv. Og når du kommer hertil, så hakker man resten af benet og beholder tæerne. Herfra prøver du at se, om du kan skære igennem den her. Jeg har lige smadret den kniv. Nå, jeg må hente en større en. Du skal have præcision, for du skal ramme det samme sted hele tiden. Ups, shit. Ups, fanden her. Sådan. Ordentlig knogle. Nu skal vi lave vores marinade. Masser af chili. Smør det her i. Hvidløg. Sådan. Løg. Salt. Bare sådan, I synes. Peber. Sådan der. Så skal vi kværne det hele. Det smager knust det godt. Så sidder det bedre fast på kødet. Det regn der, det kommer igen, tror jeg. Fanden en lortedag, det her, altså. Der er meget på. Nej, det regner nu. Det flytter mig. Lækkert. Det er rigtig stærkt. Det er kun marinere det indvendigt. Så, hvad så i dag? Og så har vi citrongræs. Så. Putter vi sgu herind. Det gør vi for, at det kan holde form. Så ser vi, om vi kan få smeltet ost. Og igen, jeg bruger det, jeg har. Så hvis jeg har noget andet bedre ost, så brug det. Det er helt overfyldt. Det er alt for meget. Så. Det skal fordeles godt. Og så skal vi bare have en pind nu, som vi lige stikker igennem her. Hvad? Sådan lige her igennem her, så over her. Sådan. Sådan der. Jeg tror, vi er klar. Du ser. Så fast, så man kan dreje. Sæt den på her. Skal bare sidde og så dreje den her i halvanden time. Det tager lang tid, det her. Så godt ud, hva'? Det her, det er sat mig ikke ordentligt lukket. Så alt osten, det flyver ud. Jeg håber ikke, jeg bliver syg af det her. Det er næsten ligesom chili cheese tops. Sådan cheese og chili. Chili cheese tops. Det er satme godt. Fedtet begynder at smelte nu. Jeg håber, det bliver godt. Jeg er lidt fortrudt det med osten, men det ser stadigvæk lidt godt ud. Det skal nok blive sprødet. Så det er det sidste fase af det her. Nu skal der bare blive sprød. 6 timer. Det bliver snart mørkt nu. Startede fra kl. 12 af. Og så nu, hvad er klokken? Den er 5:30 nu.
tror, jeg skal bare have cirka et kvarter mere. Sådan er skinnet, det er helt sprød, så er vi klar. Det er ikke meget fedt, som du kan se. Det her, det er en ordentlig klump fedt, som det handler bare om at få alt fedtet ud. Jeg tror sgu, det er godt nok nu, det her. Lad os tage det ud. Det dufter satme godt. Skal vi skåre det her? Skal vi rykke den her ud? Der er naboen der, han synger nu. Kan I høre det? Det er karaoke. Ordentlig sprød. Over det hele. Lad os skære det op. Shit. Kan du se? Jeg håber, jeg kan se noget. Ja. Det er helt sprøjt, det her skin her. Ja. Det er ren mandemad. Tag lige en snaps. Vil du komme? Det er tæerne her, grisetæer. Wow. Dufter rigtig godt. Sådan noget her, det er dyrere end selve svinekødet. Men jeg ved ikke, i Danmark, der spiser man ikke sådan noget her. Man kan ikke engang købe det. Måske hvis du spørger slagteren, så har han det, men... Det er et stykke chips, nu vel. Svær og så lidt fedt og perfekt. Det er ikke tørt overhovedet. Det eneste, der mislykkes ved det her, det er, at jeg ikke får lukket det ordentligt, sådan at alt osten er smeltet ud. Der er slet ikke ost her. Det var fedt, hvis nu jeg skærer ud, og så det røber bare ud med ost og sådan noget. Jeg skulle lave kullet 3 gange, og det her skide vejr her, det gjorde sådan, at det er derfor, at det er blevet så mørkt. Jeg tror sgu, det er derfor den her gang. Hvis I kan lide videoen, så giv den et like, og så comment, hvordan I synes, om det er godt, eller I vil hellere have en rød pølse. Og husk at subscribe.